god leverandør for os, det er en, der holder, hvad de lover, leverer til tiden og kan rådgive seriøst og professionelt om det, de sælger. Og det kan Doc 16. For sådan nogen som Delacour, det betyder den rådgivning, man får ved Doc 16, at man kan få et hus, der signalerer kvalitet og seriøsitet. Doc 16 havde også forståelse for, at der var et budget, vi skulle overholde. Så vi har taget lidt fra flere hylder, prismæssigt og kvalitetsmæssigt, men altså uden det stikker helt af kvalitetsmæssigt, så har vi fået nogle rigtig gode løsninger, synes jeg. Doc 16 er særlig gode til at ramme linje i det, man gerne vil, hvis man skal have en større indretning, sådan at der bliver en linje i det, man får købt ind. Og så man kunne købe det samme sted, altså var også en stor fordel for os, både i relation til tid og i relation til kvalitet, og så for at ramme den linje. Jamen, jeg kan anbefale Doc 16, fordi de arbejder meget professionelt, de arbejder hurtigt, og man får stilsikre løsninger. Ikke nødvendigvis de dyreste løsninger, men nogle langtidsholdbare løsninger til en ordentlig pris. We'll be right back.